Vores forfædre har levet og overlevet af det her vildt, af det vilde spisekammer. Ikke? Jamen, det kan vi lære en masse af, hvordan at vi har spist igennem historien. Det er vores egen madhistorie. Og så er det jo, at ganske almindelige mennesker kan blive klog på noget af det, som vi er så fremme for, netop hvordan gør vi det grydeklart, det her vildt. Det og vinderen er også slagteren i Højskøbing, han har gået med rigtig grundigere. Vi har vundet to førstepladser her i Vildt med vores karrikål og vores leverpølse, så det kunne ikke gå bedre. Jamen, jeg kan kun anbefale andre storkøkkener at tage de her råvarer ind i deres køkken. Vildt kan bruges til rigtig, rigtig mange produkter, så helt klart. Er I kommet på det? Ja, super. Hvor meget har I forberedt jer i dag? Jamen, vi er her jo. Så vi købte nogle billetter. Og det var en hyggelig tur. Så det er det. Så. Kørte ind på ryggraden og rutinen? Nej, vi har øvet et par gange. Vi skal have spist alt det, vi ikke spiser til hverdag, og hvis det her kan hjælpe på, at man får lyst til at lave nederfugle hjemme, efter man har skudt den, så vil jeg meget gerne gøre det. Tillykke med prisen. Tusind tak.